Det er jo fucking sejt, det her. Jeg ved ikke, hvor jeg hvad sker der med mig? Er jeg god nok? God nok. Hvad tænker de andre? De andre. Tør jeg? Gør det, jeg har allermest lyst til. Vi tre har noget til fælles. Vi har nemlig følt os usikre og tænkt, at alle andre har det så meget nemmere. Men vi har fundet ud af, at usikkerhed, det er meget normalt. Vi vil rigtig gerne ud og hjælpe nogen og give dem nogle udfordringer. Så de bryder nogle grænser. Vi vil give dem et rigtig fedt selvtillidsboost. Selvtillidsboost. Og se på deres situation med andre, med andre øjne. Så er vi her. Skal vi finde fotografen? Han er der nemlig også. Hej. Pæn goddag, Frederik. Jonas. Hej, Jonas. Hej, Lukas. Hej. Du er lidt nervøs nu. Ja. Altså, lad os starte med bare, at du hænger ud, du bare er her. Så lad os se, hvad der sker. Altså, så kommer der nok et smil, og der kommer et grin, og så kører vi med det. Det bliver fedt. Ja. Whip. Let's get out. Det er fotograf. Yes. Fotografer. Goddag. Mathilde. Ej, hvor er der mange mennesker. Ja, ja, altså, du er ikke mennesker. Fint. Ja, totalt nervøs. Vi skal den her vej. Ja. Og ned lige mod menneskemængden. Dejligt. Blander os lidt med dem. Det bliver sjovt. Altså sådan alt er tilladt. Er det ikke det? Jo. Hvis jeg skal sådan noget her, nogle gange i starten, så er man lidt sådan, folk kigger. Så nogle gange, så synes folk, det er mere akavet, hvis du synes, det er akavet. Så hvis du lidt mere bare embracer den, og bare lidt mere sådan, lad som om de ikke er der. Og så skal du ikke lade være med at grine, fordi det er også okay at grine på billeder. Du kan også bare sådan have et billede, hvor du står sådan der, ah fuck, haha, eller et eller andet. Det er også et pænt billede jo. Ja. Det er sådan, det spreder gode vibes. Jeg skal følge mig som Beyoncé og Cardi B. Ja, prøv at tage den her for dansen. Du gør det. Ja. Yes. Ja, du får også en high five for mig. Så er vi altså noget sammen her nu. Det er vi. Ja. Er du klar? Nej. Men det bliver vi. Så det skal nok blive godt. Ja. Jeg tænker, at vi skal måske lige trække dig lidt hen. Starter sådan lidt nemt, så vi kan bruge railing af den derhen. Så går vi lidt henad, så vi har lidt bedre forløb, så der ikke er de her bænke i vejen. Okay. Hvis vi kan få dig lidt heroppe af. Hvad siger du, Anne? Det er måske meget fedt, det her. Det tænker jeg, er meget fedt, hvis man lige kan stå sådan der lidt. Så hvis du kommer gående sådan her et par meter her, ja. Og du bare stille og roligt, altså. Hvordan du lige føler, at det skal køres, ikke? Ja. Skal vi prøve? Ja. Så cool, Lukas. Fedt, mand. Nogle gange er de sådan seje billeder lidt dem der, hvor det ser lidt dumt ud. Føler man står lidt akavet. Ja. Yeah. Skal vi prøve, hvor du sidder heroppe, så gynger jeg dig lige en gang. Du er færdig? Ja. Du klarer dig skide godt. Tak. Hvordan synes du det er? Nervepine til at starte med. Ja. Men sådan til at, da vi var ved at være færdige, var det, jeg synes, det gik ret godt. Ja, jeg synes også, det gik virkelig godt til sidst, især da du sad på gyngen. Mm. Jeg kunne også se på dig, du fik lidt mere selvtillid. Du blev lidt mere sådan, ja. Er du glad for, at du gjorde det? Ja. Og outfittet, hatten? Ja. Det var ikke så slemt alligevel? Nej. Nej. Det var det, jeg sagde. Den ser virkelig sejt ud til dig. Hvis jeg gør sådan her, hvad tænker du så? Det er rigtigt. Okay, så prøv at komme med den. Hænderne i lommen. Find dig et godt sted, hvor du står godt, og så skyder vi det. Så ser vi, hvad der sker. Vent det der. Du holder godt af, synes du. Taking pictures, vlog os på plads. Ej, hvor er det fedt. Du må ikke se noget. My good friend. Hvordan var det? Det var faktisk skide sjovt. Var det ligesom du frygtede, eller? Jeg tror bare, at jeg lyttede til, du sagde med, at dem bagved, dem foran, de var her ikke. Nej. Virkede jeg kiggede faktisk bare på dig og kameraet med. Hvordan føles det så? Hvordan var det? Nu ved jeg godt, du har set, men nu det her jeg, og det skal vi give. Jeg glæder mig til at se dem. Jeg synes spændt på at se dem. Ja. Om de er gode. Det er heller ikke fordi, at man er født ind i sådan en fotoshoot-verden. Lige pludselig, så skal man prøve det for første gang. Mm. Ja, jeg har aldrig været på fotoshoot. Nej, det er det, så prøver vi lige det. Mm. Man føler sig også lidt mere badass, end man egentlig er normalt så lidt mere sådan... Ja, sådan, jeg føler mig helt sådan pæn og flot, da jeg stod der. Nej, det skal du også gøre. Det er så her godt ud. Nå, men jeg synes, vi skal komme tilbage, så vi kan se på det. Fedt! Vi starter egentlig bare med at kigge stille og roligt, så vi er sådan lidt ease ansigt, ikke? Lidt. Altså, hvis
skal jeg smile, eller hvad skal jeg? Du kan godt smile, du kan også pose sådan lidt, du ved. Lave det lidt mere seriøse. Jeg plejer, sådan at lave sådan lidt sådan lidt smil sådan. Giver det nogen mening? Sådan ikke sådan for meget smil, sådan hvor du er sådan lidt sådan seriøst, uden at du ligner sådan en total bitch face, ikke? Hvis du forstår. Er det? Ja, det ser, og så lige, ja, så lige arm op der, og så lige ned. Det ser fedt ud. Det ser mega fedt ud. Altså, lige nu, så ser du så meget mere cool ud, end du lige tror, du gør. Gør det? Ja. 100%. Jeg vil bare kigge lidt sådan, som om vi kigger sådan lidt sådan skråt på kameraet også. Jeg vil sige, i forhold til det første gang, jeg har nogen til et fotoshoot, så er det ret godt klart derom. Fedt. Hvordan var det? Det var vildt. Jeg havde aldrig nogensinde troet, at jeg skulle stå og gøre sådan noget. Jeg tror, jeg har overvundet en kæmpe, frygt i dag. Kæmpe udfordring. Jeg tror bare, det er en drøm, altså, fordi man står der, og alle folk de kigger. Det er jo vanvittigt. Men det der med, sådan, at sådan, når man så først har udfordret sig selv og gjort noget, er det så ikke mega fedt sådan bagfra? Sådan, det der med, sådan, så finder du ud af, at der er ikke noget at være bange for. Ja. Altså. Man får ligesom mod på at gøre noget mere. Ja. Ej. Åh, Gud. Er du okay? Ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg begynder. Nå, Emma, hvor er du sød. Nej. Du er så sej. Det er jo fucking sejt, det her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg græder. Nej, men jeg forstår det godt. Jeg kan godt forstå, at det er overvældende og sådan ting, men du skal bare tænke på, det er så sejt, det du har gjort, altså for dig selv og sådan. Du har sgu ikke gjort det for nogen andre, du har fandme gjort det for dig selv. Du skal fandme give dig selv et kæmpe klap på skulderen, fordi det er mega sejt, det der. Det er så cool. Det er også derfor, det er sådan overvældende. Ja. Også bare fordi, det er noget, man har gået med så længe, den der frygt jo. Og så lige pludselig bliver det bare, så står man bare og har overvundet noget. Åh, hvad sker der med mig? Hej. Har du fået styr på billederne? Ja. Sejt. Jeg glæder mig til at vise dem. Ja, det er også mig. Ej, hvor er det sejt. Hvad siger du, Lukas? Jeg kan godt lide det. Du kan godt lide det? Ja, jeg synes, det er mega nice. Mm. Du hænger lidt ud, du ser cool ud her. Altså, ligesom vi snakkede om, da vi stod derhenne, ikke? Ja. Men alligevel, så er der sådan en lidt rock-attitude, du kører bare lidt derude af. Ja. Altså, det er sgu meget fedt. Jeg synes også, de er virkelig cool. Jeg synes især, det der det er virkelig godt. Ja, så her. Fordi ja. Du har sådan en lille sådan grin på, nu, hvor vi ser det her billede. Ja. Og du så jo selv med den på. Hvad tænker du så om hatten? Den er ikke helt gal. Mm-mm. Det synes jeg bestemt heller ikke. Men det er stadig ikke en, jeg vil tage på. Nej, det er også okay. Ja. Folk de gloede herremærkeligt på en. Der var faktisk også så, der var en kvinde, der stoppede op og tog billeder af mig. Gør hun det? Ja. Det gør de altid. Hello. Hej. Hola. Hej. Nå, lige på morgen. Ej, what a bitch face. Ej, hvor er det vildt. Du skal sige, hvad du tænker. Du ved ikke. Jeg tænker slet ikke lige nu, tror jeg. Hvad synes du om det lidt? Du ser en god kvalitet jo. Men jeg synes, du ser brændt godt ud. Altså, man føler sig sådan måske bare lidt kajtet. Der er igen den der dumme tanke, man har om sig selv, om at man ser lidt bred ud, eller man går lidt sjovt, eller et eller andet. Føler du det? Det er nok bare den der dårlige selvtillid, der kigger ind igen, ikke? Fordi man aldrig har prøvet at få taget billeder før, og når man så ser billederne, så bliver man sådan, what? Det ser mega godt ud. Ja, tak. Jeg føler også, det er et røvfedt billede. Ej, what? Kæft, hvor er det fedt. Jeg er helt vild med det. Det er så flot. Jeg synes, det er helt perfekt. Nu tænker jeg højt, fordi hvis du er et eller andet sted henne, vil jeg sige, at jeg havde været på et eller andet shoot eller noget, så er det ofte, at de lige poster et billede af en eller anden sneak peek eller et eller andet på Instagram. Kunne du bare poste det her? Kunne du få... Det ville være totalt grænseoverskridende, fordi igen, jeg får den her dumme tanke om, at det ikke er et godt billede. Men jeg har det også nu, hvis jeg skal tage steppet videre og kunne blive lidt glad for mig selv, så burde jeg bare gøre det. Altså, jeg siger ikke, du skal, men det ville i hvert fald være sindssygt boss as a bitch, hvis du gjorde det. Det ville være så nice. Hvad er det værste, der kunne ske? Det er jo det, der kunne ikke ske en skid. Nej. Mærkeligt. Altså sådan, hvis der så er en, der ikke prøver sådan et billede, så whatever, det er jo lidt ligeglad med, men det var grænseoverskridende at lægge det op. Ja. Men sådan. Jeg sidder her med et smør og smik bag kameraet, det ved jeg ikke, om man kan se, jeg sidder sådan her. Og nu tænker vi lige, hvad hende der
Jeg kalder hende lige for Shakira, hende vi dansede med her. Yeah. Føler hun bare helt vildt Shakira-agtig. Hun har jo bare smidt den afsted. Ja, ja. Så hun tager jo også det der med ud med alt det der jantelovs pis og ud af vinduet med det. Ja. Og så skal du bare gøre det. Spring ud af det. Hej. Hej. Tak sidst. Selv tak. Selv tak. Er det okay? Ej, hvor er det mærkeligt. Det er jo mærkeligt at se sig selv på den måde, synes jeg. Men synes du ikke, det ser godt ud? Ja, det ved jeg ikke. Det må man gerne sige. Det ser køle, fedt ud. Det er et køligt blik, du har. Ja. Altså, fedt, man lige kan se din tatovering også, ja. Synes jeg. Det ser ja, meget fedt. Ja, det giver lidt til at opfylde. Ja. Det ser sgu fedt ud. Det ser så fedt ud. Sådan. Og så er det lidt fedt, at kørestolen kommer med, fordi... Altså, det var også en del af dig på en måde. Den er midlertid, men stadig sådan... Nu er den jo stadig en del af mig. Lige præcis. Ja. Men hvordan tænker du umiddelbart, at folk vil reagere, hvis du smider det her billede op på Instagram? Jeg tror sådan, folk vil tænke til at starte med, sådan, at det er Emma, at det er den pige, vi kender-agtig. Fordi det er så meget anderledes for hvad jeg plejer at smide op, og hvad jeg plejer at gå i, og hvordan jeg plejer at se ud og sådan noget. Så jeg tror, folk vil være sådan lidt... Hey, er det Emma, det der er med det? Du udstråler også en eller anden selvsikkerhed. Ja. Synes jeg helt klart. Hvilket er super fedt. Synes du, at du har fået brudt nogle grænser, imens at jeg har været her? Ja. Altså, jeg tror, jeg begynder at være lidt... Eller måske tænke lidt mindre over, hvad andre tænker om mig. Altså, på hvilken måde tænker du, at det... Jeg tror mere, det er tøj, eller hvordan jeg sådan kommer til at opføre mig fremover. Mm. Måske være lidt mere ligeglad. I starten var jeg lidt mere sådan... Det vidste jeg ikke helt, om jeg havde lyst til. Mm. Hvor sådan i dag, vi skulle ud på photoshoot, hvor jeg havde lidt mere sådan, det går nok. Ja. Det tager det, som det kommer. Det har været mega fedt, at jeg måtte hjælpe dig. Ja, tak fordi du ville hjælpe. Det har været en fornøjelse. Og jeg er skide hammerende stolt af, at du har kastet dig ud af alle de her ting. Det synes jeg fandme er sejt. Tak. Så nu forhåbentlig kan du gå hjem med lidt gør dig i bagagen. Ja. Og tænke, fuck hvad andre folk tænker. And I got the perfect body. Mm. Nu har jeg stået midt ude på åben gade for taget billeder, og jeg har danset foran kamera og alt muligt. Sådan, så slemt var det jo ikke. I realiteten kunne hele verden ende med at se alt det her jo. Ja, det altså, det. Hvis man sådan tænker sig om. Har du fået noget ud af det? Og hvad har du fået ud af det? Totalt selvtillidsboost. Har du det? Det har jeg faktisk. Ej, hvor er det altså, så helt godt. Jeg har fået ud af min termemeddel på, jeg ved ikke, mærke, men i dag havde jeg en top på, og jeg havde ikke noget ud over. Ja. Det gør mig så glad, at du har fået noget. Altså sådan, at det ikke bare har været spild af tid, eller at du ikke har tænkt, åh gud, hun er irriterende hende der, jeg skal være sammen med. Nej, overhovedet ikke. Det har helt klart været mega optør. Seriøst optør. Ej, for at være optør. Jeg har stået foran en kamera og dig og en instruktør og danset alene, det har jeg aldrig gjort. Og hvad for en outfit kan du bedst lide? Til at starte med kunne jeg bedst lide nummer 1, men det var helt klart, at jeg var fan af bukserne, men da jeg så tog det her på, så blev jeg helt klart fan af det her. Nu skal jeg ud og finde mig en blazer, kan jeg godt mærke. Ej, det er så fedt, føler. Hvordan føles det, at overvundet alle de her grænser her? Det føles super fedt. Jeg tror, jeg går ud af det her med en helt ny energi omkring mig selv. Altså, jeg er ligesom blevet lidt mere åben for nye ting, og mine tanker er lidt ligesom blevet vendt i det. Det er første gang i mit liv, jeg har tænkt, at det er ikke mig selv, den måde, jeg ser ud, som jeg vil ændre, men det er mine tanker, jeg har lyst til at ændre. Du ser jo pisse godt ud. Tak. Ja. Så det er slet ikke det, det handler om. Jo. Du skal jo bare ud og leve dit liv og have det sjovt, og du bliver også lidt rørt. Ja. Jeg tror bare, jeg blev overvældet over, at der var så meget på én gang. Så mange grænser, der på en eller anden måde blev brudt sådan på samme tid. Mm. Jeg er meget taknemmelig for at have været igennem det her. Det er jeg glad for at høre. Jeg er glad for, at du har været så sej. Og bare gået igennem det hele og taget det hele. Sådan. Altså, det er mega sejt. Og tak fordi du har været med. Det har været så fedt. Jeg selv siger selv tak. Det har været helt fantastisk op. Det har været en fornøjelse. Og jeg er skide hammerende stolt af, at du har kastet dig ud af alle de her ting. Det synes jeg fandme er sejt. Tak for denne gang. Selv tak. Tak fordi du har været med. Tak fordi du har været med. Det har været så fedt. Forgot of my office. Okay. It's office time.